Hej og velkommen til JMS Collections. I dag vil jeg gerne snakke om denne bil. Det er fra Back to the Future part 3. Den er lige kommet hjem. Og med, der har jeg så min lille søn og min lille datter. De vil gerne hjælpe deres far med at snakke om denne bil. Glæder vi os til at pakke det nu? Ja. Hvordan glæder du dig til at pakke det nu? Er du generet? Hun er lidt generet. Men nu vil vi pakke den ud. Og han lagt ud på bordet her, så vi kan snakke om de forskellige ting, der følger med til denne bil. Ja. Du kommer lige ned, skat. Sådan der. Vi kommer tilbage. Nå, velkommen tilbage. Vi har nu pakket DeLorean op. Ja, I kan se. Og det er så DeLorean fra part 3, og der er så lidt forskellige dele med. Faktisk der er sådan lidt Mr. Fusion og sådan lidt forskelligt her, hjulkapsler til bilen, og så er der kølehjelmen, så er der fluxbands, og så er der hjulene til to udgaven af den. Og her, der har vi så Bilen. selveste bilen, ja. Den er så sej. Den er faktisk temmelig sej. Og stor. Ikke prikke på den med de der. Ikke også? Fordi det der, det er plastik, og det ridser. Vi skal helst ikke ridse på. Godt. Så har vi jo de kendte hjul fra 1955, da han kommer tilbage igen og skal til 1855 for at hente Doc. Men nu samler jeg den lige helt færdig. Vi samler den lige helt færdig, ikke børn? Ja. Og så kommer vi tilbage igen, når vi har samlet den helt færdig, sådan som vi synes, den skal være. Vi håber, den ikke går i stykker. Det håber vi, ja, fordi det vil være surt, hvis den går i stykker. Ja, det Nå, vil så være. ses vi lige om lidt så. Vi ses. Vi kommer. Hej folkens, vi er tilbage. Ja, vi er tilbage igen. Og den her er færdig nu. Det har været sådan 1 time eller mere. Det var meget lang tid til at bygge. Ja, det Vinduet tog er lidt meget tid. glat. Ja, vinduerne er meget glatte. Ja, også. Men Det skinner. skal vi se her. Nu er vi lige her. Ja, og Kan du lige... også lys. Sådan der. Godt. Så trykker vi her. Han tænder. Så er der lys foran. Siderne. Hører. Og så også hele vejen her. Det er så sejt. Det Og så er åbner vi her. rødt. Ej. Hvordan åbner man? Så kommer vi også lige ind her og kigger. Der er lidt lys her og det og alle vegne. Også ind i instrumentbrættet. For hvordan åbner man? Du åbner ved ligesom når du åbner vores bil. Ja. Så åbner du her. Og Sådan kig der. på sæderne. De er også helt fine. Se, der er lidt mere lys derinde også, ja. Ja, og det er også helt nyt. Det er... Jeg lukker dørene. Skal vi se om der også skulle være lidt her bagved. Se. Der er lys i bagpå også, ja. Og så var det noget med, at du kunne trykke en gang til. Og Og så lyser. kommer der lys op i toppen der også, men Ja, det er så fedt. det må jeg indrømme, det er fedt det her. Og så når fandme jeg fedt. trykker igen, så slukker alt. Ja, så prøv at trykke igen så. Så slukkede jeg lyset, ja. Ja. Ej, hvor det er fedt.
Og om bagved, det er så sejt. Det er simpelthen drømmebilen, det her. Ja, og nu lukker vi herop. Men det var det alle sammen. Nu fik vi lige vist Ja. en Back to the Future DeLorean. Ja, og selvfølgelig skal den andre. Så det er fint. Den har jeg ventet på siden 2024. Og vi har nu 2026, så ja, det er nogle år at vente. Men jeg er glad for, at jeg endelig har fået den hjem. Men det var det, folkens. Det har været over en måned. Kan I have en god dag alle sammen? Weekend også. Og husk, at Temo er god. Husk at subscribe og like den video her. Så bliver vi... Vi har fået meget like, så vi håber, at vi får 1 million. Altså bare vi får en masse likes og en masse subscribe, så er vi glade. Så. Ja, Men tak fordi I gad at så med. Så hej!